Hej alle sammen, i dag skal vi lave Tandløs og Pikachu som tegning, og så til sidst skal vi, så det kommer til live som en bamse. Let's go! Okay, så jeg har lige skiftet sted, men det her papir, der A4-papir, kommer til at være Tandløs og Pikachu på. Undskyld for det. Men der kommer til at være Tandløs og Pikachu på, så lad os starte med at tegne. Så først tænker jeg bare at starte med at Tandløs. Jeg finder lige alle farverne til dem, så at de lige kan blive fundet. Sander, jeg har en god idé. Okay, så I kan se, at jeg har fundet alle farverne, vi skal bruge til Tandløs. Så jeg tænker bare, at jeg går i gang med Cool Grey. Okay, nu er jeg færdig med her. Jeg kommer ikke til at tegne hele Tandløs, men det her er delen på den. Så nu går jeg over på den anden del, som er rød. Nu lader man lige få lidt mere fokus her. Ja, så den går jeg i gang med nu. Okay, så er jeg færdig med røden. Og det her sådan, det ser ud indtil videre. Der kommer lige 2 mere farve på, og så får I lov til at se det færdige resultat. Let's go. Okay, så nu er jeg færdig med de sidste detaljer. Jeg håber, I kan lide den. Og nu er det over til Pikachu. Her har vi farverne, så lad os bare gå i gang. Og her har vi Pikachu. Bare lad være med at tage den her del. Det er ikke noget. Men her har vi Pikachu. Nu skal jeg bare have en farve. Vi starter med gul og rød. Her har I det. Det er Pikachu. Og her har I det. Det er Pikachu. Jeg håber, I kunne lide at se med på de tutorialer. Se med i morgen, så poster vi en helt ny video om hvad vi tegner sidst. Let's go. Ses. Stop. Inden I lige klikker væk, så skal I lige huske det her. Jeg sagde jo i starten, at hvis jeg klikker på dem, så vil det blive til bamser. Så vi starter med Pikachu. 3, 2, 1. Ja, Pikachu er her. Det bliver faktisk ret fint. Og det er faktisk en meget sej bams. Så lad os gå over til Tandløs. Og okay, her har vi også Tandløs. Det er ikke sådan meget sej en. Så ja, de her var de to, at vi hældte om. Så hvis du skulle lide den her video, husk at abonnere og læg like, hvis I gerne vil have, at der skal komme nye videoer. Poster dagligt, eller skal jeg sige månedvis. Men vi ses i morgen.